Ja, men der er simpelthen sket det, at jeg glemte at putte strømkablet. Og jeg simpelthen glemte at proppe strømkablet oveni, så simpelthen den har stoppet med optag på et eller andet tidspunkt, jeg ved ikke hvor meget. Men nu var jeg så lige i gang med at optage det her. Og jeg vil lige stille kameraet her. Nu stiller jeg kameraet helt åndssvagt. Men cirka er sådan her. Men jeg har simpelthen siddet og forklaret en masse med simpelthen strømkablet til mit videokamera. Og har jeg simpelthen ikke fået pudret ordentligt. Så kameraet er gået ud. Jeg ved ikke hvor lang tid jeg har siddet. Ja, lige for at opsummere, jeg har lige siddet og forklaret overdrevet lang tid og kørt rundt, og noget med en kamera har været slukket. Og jeg har taget mig et glas cola, og præsendingerne er slukket fra. Men så må jeg kigge på kortet her. Men det har jeg forklaret en gang før her. Vi har kørt hele vejen ned fra Camp Icarus, kan jeg se her. Og så har jeg kørt nordpå herop Otters West Mount, og så over en bro her og Fort Furry. Og jeg var forbi her. Men det er simpelthen en vej jeg har fulgt. Og op her så var der en bro over her. Og den teleport havde jeg ikke, men så er der simpelthen der er en outpost her. Jeg kan næsten ikke se, der er sådan en lille bro outpost. Og jeg har simpelthen kørt over en bro her. Og så har jeg kørt ned her. Der. Og så et sted herude, der stoppede vejen simpelthen. Jeg kunne ikke finde vejen. Jeg tror det var her omkring ved det her. Det er simpelthen noget ørken over. Og det er her. Men jeg har simpelthen kørt tilbage til Twin Peaks, som har fået optaget. Det var jeg simpelthen for åndssvag, hvis jeg ikke har fået optaget det. Fordi strøm er simpelthen gået ud af kameraet, så kører jeg så lige rundt tilbage. Jeg ved ikke hvornår, jeg tror den er gået. Jeg har siddet ret lang tid og siddet og snakket der. Men den der vej var simpelthen blevet en blindvej. Og bilen, det tror jeg, jeg ved ikke hvor meget jeg fik optaget, men det her, det er bil nummer 2, den anden jeg havde, blev slidt. Og den kører ikke så godt, den Jeep. Når man drejer, så er det 100% ud til hver side. Man kan ikke, den drejer ikke bare, det er 100, sådan kan man ikke køre bil. Det kan dreje 100%. Så bare tager man kører sådan her med en bil, der. Kan man jo ikke bare. Så nu slicer den, jeg kan ikke gøre noget. Den slicer rundt der. Eller glider rundt. Men der er vækst, vi har lige kørt igennem Twin Peaks, så jeg er næsten åndssvagt, og lige, hvis det ikke er ved at filme det. Jeg har lige været inde på auktionen. Og jeg har solgt lidt loot. Jeg ved ikke hvor meget jeg fik optaget. Jeg tror jeg fik optaget lidt på vej derude. Men jeg lægger lige derinde. Vi kan lige se, men jeg tror vi har optaget det. Men nu optager vi sgu lige igen. Men jeg har kørt den megavej, og så har jeg været igennem her. Langt ud på den anden side, og der er stoppet vejen der. Men det er sagt, det er altså ikke noget bilspil. Det er ikke meningen, man skal lige køre rundt 5 timer. Og jeg kører 4 timer nu. Men vi har så med Twin Peaks her. Og jeg har lige været inde på auktionen her. Så kører jeg simpelthen lægger Twin Peaks bank. Og der er rigtig mange spillere her.
Men det tager noget tid, inden det bliver retoreret der. Så vi kører igen. Men der er mange gadehandlere, de står på teleporten. Og så køber de ting op for andre spillere. Og sætter det videre, det er det hvide tekst der. Man kan se, hvad de vil købe. Men inden jeg kom til byen her, der så jeg, at der var vej nordpå her. Og det er fordi, jeg skal optage på engelsk en video, hvordan jeg kører den her lange vej. Og så vil jeg stoppe bilen og gå lidt på jagt og sådan noget der. Så jeg er faktisk ved at teste nu, hvor langt man kan køre. Jeg har allerede kørt 2-3 timer nu, så det vil være langt nok video at køre ud til den anden ende der. Det kunne altså være sjovere, hvis man kunne komme helt nordpå. Jo. Og det var her, vi var før her. Jeg sidder ævlet kværnet i 2 timer, så... Men jeg er hernede fra, det er min musepil, den kan man vel se på videoen. Det er hernede, jeg kører, så det kunne meget sjovt, hvis man kom videre nu, men der er mega langt. Og jeg ved ikke, hvor lang vejen er her. Det er det, jeg er ved at finde ud af, men det var herude, så jeg faktisk kom i hvert fald godt stykke, men vejen stoppet. Og jeg har sådan en terrængående, jeg lige skal tjekke, men nu kører jeg altså nordpå. Og lige se, hvor langt man kan komme her. Og der er faktisk ikke særlig mange veje. Der er kun de veje, her i spillet her. Og der er ikke nogen normale spillere, der gider at køre 5 timer. Så det er lidt for sjov skyld også. Men der er veje, så kan vi også køre på dem og stå. Og det er de her Argonauts. Jeg kan lige tage på stykker der, fordi jeg hopper lige ud af bilen her. Og tager lige min kraftigste riffel der. Går lige lidt væk fra bilen her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg fik optaget. Jeg tager lige en gang til, fordi jeg ved ikke, hvor meget jeg fik optaget på den anden side af Twin Peaks. Men når der er så mange her, så tager man selv med hov. Det var altså lidt større der. Det var en level 10. Det koster penge. Det står hakker på mit armor. Ja, de er altså lidt større her, men det gør ikke noget. Der. Men nu skal jeg ikke sidde og spille smart og sidde og lægge alt dyrene, der er penge i, så lue dem lige ind. Kan jo være uheldig at dø. Åh, der var 1,4 pæd i. Åh, jeg skal op, jeg er ved at træt. Jeg døde næsten lige før og sidst. Lyden er lidt høj, fordi jeg optager video. Ja, jeg ved ikke, om videokameraet er slukket igen. Jeg glemte at strømstamme kablet kom ikke rigtigt ind. Men jeg må hellere tømme lootet, og jeg må tanke lidt liv. Så jeg er ved at være lidt træt og spille mange timer. Det vil simpelthen tage for lang tid, hvis jeg stopper op hver 15 minutter og hunter. Lige nu er jeg ved at finde ud af, hvor langt man kan køre. I et streg.
Okay, nu er der to tilbage. Jamen, så kan jeg bruge mine granatkaster der. Ammunition. Så går jeg lige lidt tilbage, så de står samlet der. Men der kommer, hver gang de kommer, kommer helt til nogen der. Så ser jeg ind på den, de røde prikker på radaren her. Men så man får brugt noget af det her ammunition her. Og det er våben her. Det er våben, de laver decay. Hver gang våben affyrer, så bliver der mindre og mindre værdi ind i våbenet. Jeg kan man se det her. Jeg skal trykke på spacebar. Det er det våben, vi har i hånden her. Det her. Der står en mulig statistik og rækkevidde. Der kan man klikke information. Der er for 19,27 pd. I våben, og simpelthen hver gang jeg ser noget skudt ind, 19,27, så bliver det 0,03 pæd, så skulle det være 19,21. Ja, det er simpelthen 0,03 pæd. Og når våben bliver slidt ned, og nu det er sådan et limit våben, det kan jeg ikke reparere, så når det reparerer, så penge skal have nyt. Jeg skal simpelthen brugt det her ammunition. Så jeg kan sælge lootet og købe noget andet noget. Og to. Men skaden fordeler sig ud. Når der er to, så bliver skaden fordelt ud. Og det gør, at der skal ikke være for mange. Så bliver skaden for lyde. Men er de faktisk gode nok her, der kan jeg vende tilbage senere og få fyret det her ammunition af her. Så nu har jeg lige været inde på outpost, men simpelthen når jeg har brugt ammunition, så får jeg loot for dyrene. Og der er her mit inventory. Så jeg kan sælge, men lad os køre videre. Trykker jeg på R, så auto. Men jeg ved simpelthen ikke, hvor langt man kan køre. Jeg har aldrig kørt herfor. Så jeg kører i det her view her. Klik her. Jeg kører slet ikke så meget nordpå. Og der er ved at blive mørkt igen.
Så vi skal lige have lys på. Og... ja, det er, vi kører simpelthen videre. Jeg har skudt nu prøve nogle andre nu. Ja, det ved jeg ikke. Nu har vi dem her. Skal vi lige udrydde dem? Man ved aldrig, det kan være mange penge i dem. Og de kunne også være meget høje og løbe, jeg regner med, så jeg faktisk dør nu. Så... ja, level 7. Og... level 7 her. Men der kan være en level 20 mellem det, så er jeg ved at dø. Så jeg skulle lige kigge, hvor høj level det var. Men når der er tre tilbage, så kan jeg bruge den der granatkaster igen her. Men tømmer lige lootet her. Og, hvor mange har vi? Tre. Ja. Så simpelthen noget liv. Og så bruger jeg noget ammunition fra den granatkaster der. Nu bliver skaden fordelt ud på alle tre dyr. Så hvis der kommer for mange, så bliver skaden gjort. De regenererer også selv dyrene, så bliver skaden for lav. Og så kan man simpelthen bare stå og bruge alle sine ting. Men lige de her dyr her, de regenererer ikke så meget skade. Når stopper jeg med at skyde der, så vil deres liv ryge op på 100% igen. Igen, det var fordi jeg købte, jeg bruger denne her. Den rækker 130 meter. Ja, og det koster som sagt, det der er sådan en granatkaster her. Det koster som sagt, det er rigtig penge, så... lad os lige få skudt de dyr her. Og det er sagt som om, at den er... der er kraftigt. Men det bruger lige den anden her. Det er ikke en, jeg gider at slæve rundt på normalt. Der var ikke nogen til salg af den der raketkaster, jeg havde for. Så købte jeg lige den her. Jeg tror, der kom ingen mere. Ja, der kom ingen mere der. Jeg må lige lute med det samme her. Der kan være flere hundrede i. Så det er simpelthen været ærgerligt, og jeg dør. Og jeg har fået lute med mig. Ja, den har et critical hit. Men jeg puttede strømkabel i videokameraet, men jeg fik skubbet det ordentligt på plads. Men jeg vil lige tjekke, om video kører nu. Hvor svag jeg sidder her og snakker for et slukket kamera. Så. Se videokameraen kører her. Ja, det gør den.